og velkommen til. I dag skal vi træne overkrop med den her elastik. Sidste video der viste jeg, hvordan man kunne træne sin underkrop. Lidt forskellige booty-øvelser, også med den her elastik. Og jeg synes, det er sindssygt fedt, at man kan få en masse syre i musklerne og blive tæsket igennem herhjemme i stuen. Så nu vil jeg vise, hvor simpelt det kan gøres. Så kig med. Det var den træning. Tak fordi I kiggede med. Har I nogle idéer til næste video? Læg eller smid en kommentar til videoen her, og så ses vi i næste video. Hej hej!